Så er vi Line Mortensen, stadigvæk en fjordhest, og stadigvæk også program 7. Og det bliver ringet med klokken. Og nu er det faktisk rigtig dårligt vejr. Regnvejr er det. Varmt er det heller ikke, for at sige det mildt. Her bliver jo Lund. Så er det ringet. Mortensen, hun blev vel placeret i fjordhestechampionatet faktisk. Se, der har vi jo sådan en mere frisk arbejdstrav ind. God holdning. Og det er stadigvæk middelsvært. Kunne godt være en lidt større skridtlængde. Men okay. Næsen placeret lige over punktet. Se, den vil jeg jo hamrende gerne give 8-8,5. Sådan en arbejdstrav ind her. Når vi er i middelsvær. Rundt i arbejdstrav. Så nu er tempoet gået en lille smule ned. Det er ikke helt det samme, som vi kørte ind med. Men okay, så øgningen der, så mangler vi faktisk en overgang. Den var ikke så tydelig. Og så kniver det også lidt med, at hun kommer helt hen til R. Der vil jeg jo køre lidt længere hen til R, så køre en lille smule tilbage, så man kommer over X. Hun kommer fint over X. Kommer ind til V her. Og hun siger godt nok bruge, men det er ligesom om, at overgangen den bliver væk her. Og nu står jeg sådan faktisk lidt dårligt for, om jeg kunne se, om der, hvordan skridtlægten var. Og sådan, så får vi en overgang til gengæld, en lidt lang overgang, men til gengæld en overgang i samlet trav. Og så den har jo en fin holdning fortil. Okay, skridtlængde. Igen, måske lidt mere afskrub, lidt mere her kommer jeg over det, men okay, temmelig godt vil jeg sige, 7,5 sådan noget, og det er jo her, at jeg nok ligger lidt på højde i forhold til mine kollegaer, så skal man holde samlet trav, hen og have paraden foran se, og jeg bestemmer ikke, hvordan dressuren skal være, jeg har en mening om det, men jeg bestemmer det ikke, og jeg glemmer det så vidt jeg overhovedet kan, hvad jeg selv mener, når jeg sætter mig ind i en dommervogn. Der er lidt uro i paraden der. Måske lidt fordi vinduesfiskeren går på vinen, hvad ved jeg. Frem i samlet trav. Og så øget trav igen. Der var så ud af, der var lidt mere overgang, nu skal vi se her. Prøv at se, der kniven altså med, at baghovene kommer ikke hen over forhovene. De er kun op i baghovene. Det vil jeg tage gengæld trække lidt ned for. Ikke væk så højt, så nu skal jeg lige se, om der kommer en overgang. Det gjorde en svag overgang. Men det, der ville jeg jo godt have haft lidt mere overgang, også selvom det er en middeltrav. Altså, det synes jeg jo ikke er så fristillende, når man har det. Når man ikke kan vise der overgang. Så altså, 5,5 vil det nok ikke der. Og så samlet trav, det mangler vi også lige en overgang. Til gengæld er skridtlægningen blevet kortere lidt, og til gengæld er sådan lidt mere, her kommer jeg over det. Så her vil jeg gå noget op i karakter. Gerne gå op i karakter, fordi det er jo det, vi gerne vil have. At vi så måske godt kunne ønske sådan lidt kortere skridtlægning endnu. Men vi er i hvert fald på vej, vi er kun i middelsvær igen. Det er det, vi hele tiden skal huske. Så op i arbejdstrav. God holdning. God skridtlængde. Det er en kort side, men det rammer baghovene, som det står beskrevet i, hvordan arbejdstraven skal være. Hold nu arbejdstraven, så hold takten. Det er det vigtigste for mig, at man holder takten hen. Og så en overgang til samlet trav. Den kunne godt være lidt tydelig. Nu kommer den der, og den bør faktisk komme på langsiden, inden man får drejet. Fordi at overgangen skal være ved næsen, det kan den selvfølgelig ikke, når man skal dreje. Men så lige inden. Og så 15 meter volter. Nu skal vi passe på, at skridtlægten ikke bliver for lang. Jeg er stadigvæk samlet trav. Ja, det er okay. Nu skal vi passe på, at den ikke bliver for
dyb fortil også, selvfølgelig. Så hold, hvis du ser nu, når vi har skridtlæggen, nu går den næsten op i arbejdstav. Man skal holde skridtlæggen der, indtil hesten sætter sig om, der skal en overgang derinde, der ovenfældet bruge. Det er jo sådan set meget godt gjort. Op i arbejdstav. Så hold takten, hold takten. Ja. Jeg synes måske lige, at det godt kunne være lidt mere afskub, og lidt mere, her kom jeg over det til, at jeg vil give et 8-tal, men 7,5 vil jeg godt give nu her i middelsvær, fordi man holder takten, den har en god form, synes jeg. Så skal vi se skridten her. Der kunne vi også godt ønske sig, at den trådte en lille smule mere over. Den træder faktisk kun op i sin egen spor. Til gengæld holder den takten, og det her er jeg altså i tvivl med mig selv, om jeg vil give et 6-tal. Det er jo nok noget med 5,5, fordi vi vil altså gerne have den træ over. Til gengæld så klarer den jo rytningen her pænt. Den vil jeg godt give en 7-tal for. Også selvom at den godt kunne være lidt mere frisk, men det er middelsvært, og den gjorde det pænt. Og en god skridt her også, men den er en god takfast skridt, men den træder ikke over. Den træder kun lige op i sin egen baghov. Der vil jeg også gerne lige have over, men man kan jo godt sige, at det er tilfredsstillende, fordi den holder takten, og den holder skridten hele vejen igennem, så kan man jo altid forbedre den længere opad. Og det er igen her, vi skal tænke på, at det er middelsvært. Og slangegangen rundt. Jeg kunne godt ønske, at der var lige lidt mere tempo på. Måske er det også, at den sådan lige fast på, at den ikke dykker for meget, kommer bag ved løg. Her. Hold takten rundt, ja. Og igen, sørg for, at bunden af burerne ligger ud for bogstavet S her. Og over, og det kommer til at ligge bunden af buren ud for B. Og hold takten, også selvom det går en lille smule op ad bakke, det kan takten klare. Driv lidt på den. Så den holder takten for lidt gang over. Du må hellere træde en smule over, end de må træde bagved. Ja, der får vi lidt mere takt over det, lidt mere energi over det. Stadigvæk en fin holdning. Godt der. Og så op ad midterlinjen. Den vil jeg også godt gå lidt op i karakter på. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg vil give et 8-tal, fordi men 7,5 vil jeg godt give, når jeg smider. Og den kan jo godt træde over. Her træder den jo over. På vej op mod midten. Sådan. Der vil jeg også godt gå op og give et 7-tal for. 7,5. Altså, fordi det er jo midt svært. Jeg tror, den jo over. Virkelig, så vil noget. Så bare ud af banen her og hilse på over derovre.